Hvordan gik det egentlig til, at Danmark fik sin første whisky? Det var her i det regnfulde skotske højland, at Michael og Claus Braunstein begyndte at drømme. Drømme om at lave en nordisk whisky. Den skulle være en hyldest til det gamle danske rige. En eftertænkt som whisky. Kontrastfuld som kongerigets årstider. Den skulle være ren og klar som den grønlandske indlandsis, når isbjergene kælver. Skøn og gylden som en kornmark i den danske sensommer. Den skulle trække smagen af røget tørv fra en dansk tørvemose og lages på romfadet fra Vestindien. Michael og Claus gjorde mere end blot at drømme. De gjorde drømmen til virkelighed og tilførte her de vigtigste ingredienser. Omhu og tid. Omhu i det kompromisløse valg af råvarer. Tiden til smagsmæssig perfektion. Tiden til, at også englene får deres andel. Braunstein Whisky skal duftes, smages og mærkes.